Hej til YouTube, og velkommen til den her ferievlog. Lige nu står jeg ved Blåvand Strand. Ved Blåvand Fyr ligger bag, som I også kommer til at se lige der. Det er en ferievlog fra sidste år, altså 2019. Grunden til, at den først kommer ud nu, er, at jeg ikke har videoregeringsprogram på det tidspunkt. Så det er først nu, jeg kan reagere, da jeg har fået det. Jeg håber, I kommer til at nyde sig med. Jeg er bare glad for, at I ser med. Hvis I allerede nu ved, at I kan lide det, så like videoen. Fidget spinner. XD, jeg skulle lige vise. Ja, jeg håber, I nyder sig med. Nyd det. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Jeg tænker at finde et eller andet sted med en is eller et eller andet. Og så tilbage mod samme hus, som I nok skal få en hav, som vi senere. Så i hvert fald, ja. Glæder til at se det. I kommer i hvert fald til at følge med på resten af min dag. Vi ses inden YouTube. Hej hej. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you.
Hej så YouTube, velkommen tilbage. Nu er det aften, vi har været hjemme, fordi vi har svømmet lidt. Og spis aftensmad nu på vej ud til et tår. Så ja, det er i hvert fald planen lige nu. Jeg laver en update, når jeg kommer hjem. Vi ses senere YouTube. Hej. Altså YouTube. Efterslutningen i går der, og jeg ikke filmet, så ja, jeg laver det over 2 dage. Vi har været i Ribe i dag, hvor der kom nogle billeder her. Så ja, det kan jeg se, det var mega hyggeligt. Og ja, jeg håber I, hvad hedder det, hvor godt vi er på vej hjem. Og mens det for det meste handler om, jeg har heller ikke fået lavet en havsøg endnu, det regner med at komme hen nu her. Efter, det er lidt lidt. Så ja, men i hvert fald, det er planen nu. Vi snakkes med senere i YouTube. Og hvis I kan lide, hvad I ser, så husk at like i hvert fald. Jeg håber, I nåede at se med. Og ja. Og prøver at genbruge dem med... Nu er det ikke længe til at blive andet, det bliver hyggeligt. Og ja, vi ses senere i YouTube. Hej, så er I YouTube. Velkommen til mig. Det her det er vores sommerhus. Der er en stue. Køkken. Tro, tre værelser der, og to en anden, to eller tre værelser. Fint kønstrument, så på køn. Og adhus. Svømmepulen spag. Og sauna. Der er en som forældre viser ikke ind, for de plejer ikke at lade for et toilet indgang. Og mit værelse. Her er en dobbeltseng til mig selv i Atia. Men i hvert fald, så vil jeg sige tusind tak for at I gad så med i denne her video. Luxception. Hey. Hey, Vlogception. Nå. Men ja, i hvert fald tusind tak for at I gad se med i den her video. Den var som sagt over 2 dage. Og der kommer en vlog i gang om et par dage. Så ja, tusind tak for at I gad se med. Ses YouTube. Hej.